sammen, det er religion med en ny let's play. Ja, jeg vil bare sige, at mit headset, det er gået i stykker, det kan godt være, der ikke er god lyd i. Jamen, vi begynder bare. Ja. Hvor kom vi fra i går? Ja, vi kan som sagt lave det der. Så lad os lige kigge, vi har et Amazon lidt, så jamen, der er ret meget. Har sådan en skov, så jeg skal ikke bare, nej, ikke mig nu. For nogen. Jamen, så godt. Ja, sukker. Sukkerkage. Men som sagt, jeg skal have en gamercomputer snart. Med konfirmationspenge, så hvis jeg har lyst til at se den, vil jeg da gerne lægge en video ud med den. Jeg har bare lægge billede ud i næste. Og jeg ved ikke, hvor lang tid. Mange episoder eller sådan noget. Der er som sagt godt noget af mig. Så bliver han noget. 3 og jord. Så det er sådan en bane. Og lige lave en hakke med. Nu må jeg gøre hakke så langt. Nå det ikke. Nej. Sådan. Det er det. Fanden. Hvad er det der? En togt. Sådan. Hvad er det med det? Nå ja, blomster. Blomster. Jamen, sæt det på dine blomster. Så fine blomster. Så skal vi mine. Og hvor faklerne rækker nok. Så er det tid til diamond. Så finder vi noget. Men ja. Jeg er ikke så teknisk lavt, altså. Jeg er ikke så brugt så dyre filmprogrammer. Jeg bruger Flash til at filme min skærm. Så ja. Og så bruger jeg Windows Movie Maker til at redigere mine videoer. Men ja, det går fint. Jeg bruger det. Så. Skal jeg se, om jeg kan finde nogle diamant. Der er meget fint. Ikke. Hul. Hvad fanden? Lol. Diamond! Yeah, diamond! Woo! Diamond! Oh my god! Shit, man! Sådan. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hvad fanden er det, der sker med den her verden? Oh my god, 11 diamanter. Shit, man. Jeg lavede lige en hakke. Wow, jeg ligger mig lige i klippen. Jeg har lidt her. Ja, der går. Så vi kan lave en jern. Nej, en diamantskov, for jeg skal ud og grave nu. Virkelig. Smid det med. Hit med en diamant.
Så. Jeg går det med ved. Jeg ser han går for skoven. Rigtig god skov. Det er løgn. Du står bare og måler derhen i din dumme blæksprutte. Kraftigt med kul. Men hvad fanden er det lige for en verden? Nu kan du få en næste. Nej, ikke næste. For en god verden. Okay, ja. Ja. Undskyld, jeg mener kom. Det er jo faktisk brugfast. Jeg er glad for, at jeg har fået diamanter. Hvor mange? Ja, det er cool. Men hvad fanden sker der for det der blæksprutter? Kan det ikke lade svømme i stedet for sådan et blik? Sig mig lige spiller nu med monster igen. Fordi når jeg ikke spiller på den her verden, så spiller jeg jo alene. Bare skriv i kommentaren, hvis I også gerne vil se mine andre verdener. Jeg får godt lov til at se alle, ikke fordi det er noget privat snap på dem. Det er bare, ja. Jeg har mange verdener. Mange verdener. Så skal vi snart. Fik vi noget? Fik vi noget kul? Sæt til dem. Og to så til mig. Så skal vi sgu da have noget. Ja, vi skal have noget af det der. Okay, det går godt nok stærkt her. Så hakker vi sgu da ud af. Det er bygget hus med. Der er jo 3 til at lave en trappe af. Så er det ikke sådan, der man laver en trappe. Jo. Trapper. Ja. To kaktus, og dem flytter vi. Nej, ikke læg. Jeg optager. Jeg er nemlig nødt til at beskytte herude med monster. Nej, for monster. Sådan. Skal vi her. Kan I se det er som om ved at blive sådan en lille borg, jeg skal snakke med. Altså ikke her nu. Jeg lige får sådan en borg. Men indtil videre kommer der omkring en episode hver dag. Eller en let's play. Fordi jeg synes det er meget sjovt at Minecraft-video, når jeg endelig har fået film frem. Jeg filmer skærmen. Så. Og det vi går ind og slår. Au. Fjern det.
fjerner bare lige noget af det her. Undskyld, hvis det er fordi jeg ikke snakker så meget, bare jeg snakker bare ikke ret meget, når jeg spiller. Og jeg aner ikke hvorfor. Hvor sidder han trætte her? Det bliver der tænkt over. Au. Men afslut. Så skal vi ud og have noget træ. Ellers er jeg forkert. Det skal ud og hakke. Det er fedt, jeg har fået så mange visninger på min anden første YouTube video i Minecraft. Jeg tror det er 10 gange jeg har set på 18 timer. Jeg synes det er fedt. Ikke fordi I synes godt at det er ingenting, men for mig betyder det faktisk. Det jeg har nemlig fået 27.000 visninger på min første video. Sig det lige. Men ja. Jeg har det fint med det her. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg ikke gider ved YouTube her. Jeg synes bare, jeg gør det her, fordi jeg kan lide. Der er ingen, der skal sige, at jeg skal stoppe, eller jeg skal begynde at lave flere videoer. Jeg gør for mig selv at lave. Så vil jeg ikke komme nogle videoer i en periode, og så kommer det igen, og så kommer det ikke, og så kommer det igen. Men, ja. Men jeg skal se, hvad jeg vil skrælle af. Godt med mig. Nej. Så, nej, lad nu være. Helt ærligt. Hold nu op for fanden. Hej da. Det vil altså godt ud det her. Ingen kommentarer. Så har jeg ikke. Men jeg har også nogle RC-biler, altså jernbiler. Jeg har en drifter, der er på til reparation. Eller så laver den. Og så, fordi jeg ved ikke, når jeg giver lidt gas, så er den sgu lidt mystisk, så gider den ikke helt. Så på det foran, på det venstre hjul, der er den satan underligt. Så det er så, når jeg giver en lille smule gas, så giver det ikke køre rundt, og så skralder det bare helt. Ja, det er sådan, når der er mange Minecraft-videoer, så vil jeg hellere lave 2 på en dag. Så vil jeg hellere lave en lang en på en dag, i stedet for sådan 2 halve. Og jo, her i går, da jeg begyndte, jeg havde lyst til at lave en mere. Jeg vil ikke sige, at jeg kan modde, altså. Jeg synes bare lige det er for meget, hvis man kommer med 2 videoer på en dag. Bare skriv i kommentaren, hvis det er okay. Det er ikke fordi, jeg vil have, at I skal skrive i kommentaren hele tiden. Altså, nu skal I skrive i kommentaren. Det er ikke det, jeg mener. Altså, det vil bare være rart, fordi så ved jeg, hvordan I vil have det, når I ser min video, så det bliver mega fedt. Det er bare skriv. Men ja. Jeg kan bare lige læse over.
Derfor jeg vil have lavet jord, som sagt, altså jeg skal, for dem der ikke har set med en anden video, det er at jeg skal, det er at jeg vil have lavet sådan en kæmpe luge her, eller så et hul, så der ikke kan komme monstre og sådan noget ind. Så på et tidspunkt udskifter den anden nederste, der er hovedhøjde. Det her et menneske er jo sådan 2 blokke højt. Og her, og det udskifter jeg med glas. Altså ikke hovedet. Men tingene udskifter jeg med glas, så man kan kigge igen. Så er jeg tænkt. Bare skriv i kommentarer, hvis mine videoer er for lange, og hvis de er for kedelige. Jeg vil ikke have, at folk, der ikke gider se mine videoer, vil jeg hellere gøre, hvad jeg alle sammen synes. Altså, hvad der er nemlig forfærdeligt. Nu vil det lige være godt færdigt. Ja, det synes jeg er meget fint. Jeg skal til at skralde mere. Du må gerne skrive kommentarer, hvis jeg gerne må have mods til. Så kan jeg godt vise jer, hvordan jeg downloader de mods der, så jeg selv kan hente dem. Det er bare fordi, jeg er ikke lige den bedste til at downloade mods, så jeg downloader sådan en... Jeg downloader sådan et sted, hvor man kan få modsene, de selv installere. Jeg er ikke rigtig installeret dem. Jeg har de sprængstof for den til min. Det er rigtig godt her. Det er nok til, at jeg filmer. Og bare I kan høre mig, altså. Det er noget, hvis I ikke kan høre mig. Jeg har ikke lige noget headset til. Fordi som sagt, mit audio headset, det er i stedet. Fordi jeg har en iPad 4, så tabte jeg, så var jeg ved at tabe den, så i stedet for at jeg ikke smadrede min iPad, jeg har fået indfæk i skærmen, så i stedet for at jeg ikke smadrede den, så tog jeg jo bare fat i headsetledningen. Fordi jeg gad at kunne lige smadre, men så rev den der ting der, man får den der ende der, som jeg stikker ind i computeren, den blev så bøjet. Så det er kun den ene side headset, der virker. Ja, så skal jeg have skiftet den. Ja, det er det jo. Lang tid. Nu er det ved at være. Og den skål er også der. Der er så meget i det. Men som sagt alle sammen, tak for de 5 subscribers. Jeg er rigtig glad for, fordi jeg begyndte sådan i går. Jeg er bare glad for. Det er rart, at der overhovedet bliver nogen, der skal se min video. Men hvis I kender nogle gode hjemmesider, hvor man kan bygge sin egen stationer, altså jeg har ikke købt en, men jeg skal bygge en. Så hvis I kender nogle hjemmesider, hvor de kan bygge den og samle den for en, så må I gerne lige skrive noget i kommentaren. Jeg giver et beløb på højst 8.000. Men ja. Det er helt tosset ud. Au. Det er helt dumt ud. Så man kan undgå undergrund. Jamen det går jo. Den er det jo.
Så slutter vi lige. Så slutter vi med den her. Så stiller vi den her. Stiller vi den der. Og så smider vi den der. Og så smider vi den der. Og så tager vi den. Og så tager vi den der. Og der. Og hvor smart, hvis jeg havde tabet. Det tror jeg gør i næste episode. Skal jeg bare lave en lang en? Jeg tror altså bare, jeg laver en lang video. Så. Godt. En lang video. Hvor jeg så selv nu begynder at betale på. Så. Okay. Jeg er sikker på, at jeg kan nok jord med. Ja, og derfor jeg bygger det af jord, det er fordi, det skal falde sammen med naturen. Altså, jeg ved godt, I siger, at huset, det ligner da ikke naturen, fordi der er af og der er alt muligt. Og det er fordi, jeg bygger det af jord, fordi jeg kan. Og hvad bygger det? Random i starten. Random. Sådan. Fik jeg. Yep. Så omkring 10 minutter. Men 30 minutter, det er helt klart for hvad mindre, altså ikke. Der er nogen, der skriver, om jeg ikke kan lave det om.
Der er kun jeg bare lige ved. Nu er jeg lavet det nu så. Det er ringen. Ingen. Så snart er langt der, man har det går simpelthen for langt. Sådan. Det er ikke helt ordentligt det der. Det er jo fint. Nu kan vi begynde at lægge tag på. Og nu er det der. Der skal være 2 huller. Det er en luft, det der. Det smager god udsigt her. Nu bliver det dag. Jeg tror det til at blive nat. Og den går ned. Kan I se solen? Kan I se solen? Hvad laver du der nu? Dig der. Der kommer op. Hvornår kommer solen op? Nu kan vi se solen! Yes! Sol! Det er fandme nice. Random. Undskyld. Det er min Skype. Men ja. Jeg tror, at jeg vil sige sæt hej for denne gang. Og ja. Så kan vi lave en aftale om, at jeg så når jeg uploader den næste video, så er jeg færdig med taget. Skal vi se det? Ja. Ses guys. Like videoen, eller dislike, eller hvad jeg har lyst til. Eller subscribe. Ses.